Goddag og velkommen til Stiv Turbo, og i dag skal vi snakke om, hvordan man får stiv pæk. Og... Hvad så det der godt der? Det er bare Kim. Hallo, Ja, prøv at høre. Da jeg var dreng, der gik jeg meget i børnehave. Og så hed det menstruation 6. Baby. Min mave. Min mave, mand. Fuck min mave, mand. Nej, kender I det der med, at når jeg skal BBB mine boller, ikke også? Så under min fars BBB-maskine, så kommer min far ind og bruger den. Så hænger der hår på kanterne. Men nej, jeg er behøjet munk fra Afrika. Jeg er ikke lort. Hvornår går I i seng? Lol, jeg blev bandet! Hvor lang tid fik jeg? Fedt! Kom, vi går ind på en anden server og gør det, kom! Nej, hallo, vi går lige ind og spiller MDL først. Nej, vi går ind Jo, og... jeg skal lige se, hvor god du er til MDL, Rodas. Okay, så find en perker. Jeg er altså ikke perker, Rodas. Nå, så er det sort. Ja, hvad hedder du nu der? Jo, til damer, ja. Hallo, optager du op på Skype og alt muligt? Hej, jeg er Rodas, jeg er 14 år gammel, jeg elsker Royal sex. Altså de der bukser, eller hvad? Bruger du Fabs? Hedder det ikke det? Hvad for noget? Nå, hvad hedder det så? Nå, Fabs! Jo, jeg er bare til dig. Kom til dig, William. Det er jer to mod mig. Det er fandme i orden. I sutter sikkert. William, kom over på mit hold. Gud er grim, ja, fuck han er grim. Lol, det er tysk rapmusik. Nej, det er tysk rapmusik. Stop med at nakke mig. Du ved godt, det er only headshots. Der er der god 17 eller 5 mand. Ja, du får 5 mand nu. Vi ses, hej. Hallo, man kan vote kick. Nej, vote ban. Kom, vi var votebander, men dem skal 4 stadig stemmer til det. Jeg har vote ban ham. Hvorfor bliver han ikke vote bandet? Rodas, har du har vote bandet ham? Ikke endnu. Så godt lige. Ikke nakke mig. Okay, så alle ikke nak nakke mig. mig, sagde jeg. Hallo, Hallo, vi går ind på en anden Team Turbo server. nej, vi skal bare vote ban ham. Ind på en surf. Ja, vi går ind på deres MG. Lol, det kan jeg jo ikke jo, når jeg er bandet. Ind på... Nej. Ja, en halv time. Fedt, mand. Det er dejligt at få banden, jo. Hvad fanden går du ind på? Er den den er næsten ikke, er den her? Det er ramt. Det er Thomas' server. Ja, det er Ja. Genso.
Ja. Han hedder Thomas Brude. Han skulle Ej, har du Thomas en Facebook? Ja, jeg har en Facebook, ja. Kan du lige sende en link? Må jeg godt se en Nu slapper I fuldstændig af herinde, ikke? Slap af herinde. Slap. Kender I det der for leverpostej mad? Det er godt, det er godt. Der er så mange, der er fan af dig, Rodas. Ja, fordi jeg er så fabulous. Skulle man have en Facebook? Her. Ja, det vil jeg Goddag, gerne. hallo Twax. Ja. Jeg får børnene ind på... Nå, undskyld, det er ikke dig. Nej, børne. Du må ikke sige det, hvad du... Rodas. Alle sammen kender I det der med, at det er ligesom myldret kærlighed, det spreder sig også. Eller sådan noget. Helvede, Rodas. Ved I, hvad Tuborg står for? Nej, hvad gør det? Tag under blusen og rav godt. Ved I, hvad forskellen er på voldtægt og fodbold? Nej, vi kører det for dig. Du lugter lidt af pik. Nej. Det er, at pigerne ikke, det er, at Nej. pigerne ikke kan lide fodbold. Prøv at sige. Kæft. Eller Rodas. Prøv at spørge, hvordan skabte Gud nærende? Han havde puttet dem hvor lang tid i ovnen. Prøv at sige det, Rodas. Nej, prøv at sige den Eller igen. prøv at sige, hvordan skabte Gud nærende? Ej, hvad sagde Gud, da han skabte nærende? Hov, de har vist fået for meget i ovnen. Hvad sagde Gud? Nej, hvad? Skriv det til mig. Hvad sagde Gud, da han skabte nærende? Hov, de har vist fået for meget i ovnen. Hvad sagde guderne, da de skaffede nærerne? Hvad sagde Gud, da de skaffede nærerne? Åh, de vil for meget i ovnen. Hvad kalder man en sort præst i USA? Barack Obama. Holy shit. Hvad kalder man en brændt pølse? Din mor. Din mor. For helvede, Rodas. Brandpølse. Hvad kalder man nære en BMW? Bamses. Nej, perker. Alle sammen, kan ikke lige snakke ordentligt herinde? Det er ikke helt... Det er så ikke okay, I bare mixpammer. Prøv lige at se min skrue. Ja. Ved du hvad? Du Hallo, får Rodas. sidst. Ja. De rækker allerede på mig. Hallo, prøv at tage den der True Roof, fordi den kan bokse og giver dig et våben, så skal du skyde dem alle sammen i hovedet. Tidligere, der fik vi 3.000. Okay? Ja, men jeg er dårlig til det her. Nå ja, vi fik tidligere, der fik vi 3000 credits. Kom nu, CT! Ej, svækker, jeg er død på grund af så dig. Vi skal ned igen. Hallo, dig der, vi er gode venner, ja. Hallo. Alle sammen. Prøv at høre her. Da jeg var barn, der slog jeg min skolelærer ned med en hobbykniv. Og så suttede jeg hans pæk efter. Og ved du hvad? Her han nød det fandme. Han nød det fandme. Du er lidt ulækker. Ja, det tænker jeg også. Er det ikke det, man normalt gør? Jeg gør det hver dag. Jeg spiser banan med min klan. Jeg gør det hele dagen med min klan. Åh nej, hvad er teksten? Nej, følet! Jeg var først ikke til, så det ved jeg ikke, hvad jeg spiller over. Prøv alle sammen at kigge på mig, når der er I dør. Det er den most Prøv at fucked sige, up shit. hvordan gør man? Vi kan ikke se dit dice, bare så ved du. Vi kan ikke se dit dice. Er det ikke det der, hvor du vender på hovedet? Nej, jeg synes, det er rødt. Hvordan gør man en oceaner rundtosset? Nå, det Well. skal ikke. Det ved jeg ikke. Det gør man ved at se på dig. Til at have. Nej, man putter den... Man tisser i kanten. Eller sådan noget.
Jeg kan ikke det helt. Prøv at spørge, hvorfor skulle skyen i skoven? LOL. Genso. Han er vel også. Lad os bare vinde, Audi. LOL. Prøv at se. Rutter sig. Fordi han er en tidskone. Genso ikke ved noget, men... Han spørger, hvorfor giver du min Facebook ud til andre? Sig, det har jeg ikke. Seriøst, det er lidt kedeligt, at det hele tiden er det samme, I tager. Han kommer der, han kommer der. Hvor har du overhovedet gjort det henne? Det har jeg. LOL. Hvad skriver han? Fucking syn ind. Rodas, hvad har du lavet? Jeg ved ikke engang, hvad han snakker om, mand. Han efterlyser ham der. Det er fandme ikke i orden, mand. LOL! Thomas, for det første har jeg ikke engang din Facebook. Hvor fanden, der har du blokeret mig, så hvorfor fanden skulle jeg ikke give dig din credits? Nej, din Facebook. Han tør ikke engang til face med fucking nar. Hallo, kan vi snart spille? Hallo Rodas, må jeg ikke se hans Facebook? Kræfte med det samme hele tiden. Jeg har sendt den til din ven. Nej, Facebook. Jamen. Ej, jeg finder noget sidste. Oh my god. Oh my god. Genso, hør her. Jeg har givet den Facebook, fordi du er så fucking lækker. Men du har en god server, og jeg skal nok stoppe med det, okay? Ja, det hjælper også meget, det der. Genso skal prøve at grine in-game. Ej, det... Ej, Men jeg gerne grine en gang. Ja, kom. du har det sygeste grin, mand. Ja, det... Vi hører det. Nej. Nå, jeg får sikkert pøm ud lige med. Hallo, læg den på... Hvis du ikke vinder i små. Læg den på YouTube. Det er lige som at lave. Og så skal du fortælle mig, hvad den skal hedde. Og så får vi sikkert 10.000 likes. William, må jeg ikke lige se hans Facebook? Vil I se min Facebook? Ja. Det var at være fucking heldig. Ja. Hallo William, vil du godt lige sende hans Facebook? Måske Og så send Gensus. Så der, godt nok. Ingen nice, godt. Hua. Hvad fuck skal jeg få din arme, Audi? Kan ikke lige gælde. Audi, din arme! Få lidt styrt, du fuck der. Han er totalt spammer chatten. Hallo, Genso, må jeg gerne spørge dig om noget? Seriøst, det er shit, fuldstændig sindssygt. Genso, må jeg spørge Hvad dig spørger om man noget? spoiler for? Helt personligt. Er du jomfru stjernen? Hallo William, vil du godt lige sende hans Facebook? Nej, hvad kan Du var så god til speedjump, som der bare vandt hele tiden, og var så fucking god. Her, send... De kan jo alligevel høre, at vi snakker om det. Så skulle ikke tænke, at jeg vinder speedjump. Undskyld, hallo, Havdi, men jeg tror du... Ja, tag min knife, eller min kills. Havdi, jeg sidder det godt. 6 stjerner, så kom så. Så skal der være en sæson 1 af Rodas, og en sæson 2 og så videre. Ja, så skal du sæson 1, 2, 3, 4... Jeg vil lave en hel film om det, Rodas. Ja, men... Vi kan også se det herinde. Jeg har så sendt hans Facebook også.